Altså, det er jo svært at bygge en guitar i et eller andet træ, der ikke rammer en selv. Man er simpelthen nødt til at kunne mærke det, ellers så synes jeg, det er svært nogle gange at bygge en guitar. Man skal virkelig kunne mærke det selv. Det synes jeg, det er helt vildt vigtigt for mig, at man ikke leverer et eller andet, som man ikke føler noget for. Jeg hedder Claus. Jeg hedder Henning, og vi er den gode lyd. Det er jo et samspil mellem rigtig mange ting. Det er både træ, og det er lim, og det er et tyndt lag lak, og alle de udfræsninger, der bliver gjort, og vægten af træet, og façongen gør nogle ting. Men man kan ikke bare lige pege på en ting og sige, jamen, der ligger centrum for klangen. Og så er der hele den elektriske del, som vi slet ikke snakker om endnu. Pick-upperne, som styrer rigtig meget af det også. Der prøver vi jo også at lægge klangen. Betydningen af træet synes jeg er kæmpe, fordi træ lyder forskellige afhængig af hvilke træsorter det er. Det er sådan reglerne for tungt træ, og det er ligegyldigt hvad, at det er basser, de skal. Og jo lettere det bliver, jo mere mellemtone, og det er uanset hvad. Jeg har altid godt kunne lide gammel musik fra 60'erne og 70'erne, det er det, der har ramt mest. Og det er sådan mere mellemtone. Og så har jeg fundet den træsort, jeg synes, der er mest mellemtone, der rammer her. Og det er mahogni. Kaja mahogni er det blevet til nu. Og så det rent elektroniske i det, det er jo, at der sidder en lille pick-up på instrumentet, eller der sidder flere faktisk. Så min baggrund i elektronik har gjort, at jeg har sådan en forståelse af, hvad der rent faktisk foregår nede i de her pick-up. Så det gjorde så, at jeg kunne gå ind og lave lidt matematik. Men til sidst var det jo ørerne, der bestemte, hvordan tingene skulle sige. Jeg kan ikke helt pinpointe, hvad det egentlig er, der gør det. Men jeg ved, at når vi gør det, vi gør, og når vi gør det så godt som muligt, så rammer vi også der. Og selvfølgelig er der og vi rammer en karakter, sådan noget. Ja. Altså en karakter i tonen. Ja. Altså. Ja, for man kan godt lave det sådan på papiret, det perfekte instrument, men det er ikke nødvendigvis, at det var ret spændende at høre på. Altså for mig er det vigtigt, at der ligesom er en rød tråd igennem instrumentet og igennem det vi gør, og det der ligesom skal forklare, at det her er det, vi synes, der er god lyd. Det er jo også meget det, der ligesom kommer indenfra fra manden, der står med instrumentet, og man egentlig bare skal hjælpe til med at gøre den gode lyd, og gøre det så godt og nemt for ham som muligt, ham der står og spiller, eller hende der står og spiller på instrumentet. Så jeg ser det sådan lidt som et stykke værktøj, altså. Ja. Men samtidig et stykke værktøj med lidt personlighed, der så kan inspirere eller ikke inspirere. Så ja. Altså når vi får at vide, at instrumentet inspirerer folk, så er vi nået langt.